vi har her, det er det økonomiske kredsløb, og det er det, vi lige skal bruge et par minutter på at snakke om. Til at starte med, der har vi husholdningerne, som er hjemmene i Danmark. Vi har den offentlige sektor, som skal staten. Vi har pengeinstitutioner, som er banker. Vi har virksomheder og butikker, som står for produktion og salg af varer. Og så har vi udlandet hernede i midten. Til at starte med kigger vi på relationen mellem husholdning og virksomhed. Og der går penge fra husholdning til virksomhed i form af køb af varer. Det kan være madvarer, det kan være møbler, det kan være alt muligt. Og den modsatte vej, der går så løn til de folk fra husholdningerne, der så har arbejde i virksomheder eller butikker. Den løn, der kommer fra virksomheden til husholdningen, der bliver betalt en del af den til staten, til den offentlige sektor. Og den anden vej her, der kommer så overførselsindkomsterne, som kunne være pension, SU, kontanthjælp osv. Der er også en relation imellem husholdning og pengeinstitutioner. Den relation, det er ind- og udlån, hvor bankerne de tager en rente fra, eller de opkræver en rente fra dig, når du har penge stående, eller når du låner penge fra banken. Men de betaler samtidig også en rente til dig, når du har penge stående i banken. Imellem pengeinstitutioner og virksomhed har vi også ind- og udlån, og det er samme princip. Renter for at have penge i banken, og renter for at låne penge af banken. Fra den offentlige sektor og ned til virksomhederne har vi også et relation. Den offentlige sektor kan investere i virksomhederne, og de kan også købe varer, hvis der for eksempel skal bygges en skole eller et sygehus. Så er det i de private virksomheder, at de varer bliver varer til denne nye skole eller sygehus skal hentes. Den anden vej er der så selskabsskatter og afgifter. Til udlandet, der har vi i relation med virksomhederne import og eksport. Og det siger sig selv, når vi i Danmark importerer noget fra udlandet, så betaler vi for den vare. Og når vi eksporterer, så forventer vi samtidig, at vi får betaling for netop disse varer. Imellem husholdningen og udlandet, der har vi køb af varer og turisme, hvor vi ligesom smider penge i udlandet, og modsat vej, der får vi varer fra